Velkommen til serien Lær Udspring endnu en gang. I dag har vi fået endnu en YouTuber med, Tassal. Ja. Velkommen til. Tusind tak, bro. En fornøjelse. Lige inden, man skal lige have lidt pumpe i kroppen, så pigerne de tror, man er større, end man egentlig er. Snudtræk, salg, drenge derude. Det vi skal i dag, det er, at vi skal springe på en vipper og hoppe i vandet. Er det noget, du har prøvet før? Jeg har sprunget på vipper. Det er bare sådan almindelig lige ned. Det bliver spændende. Hvad hedder det? Du har også sprunget ud på nogle klipper, har jeg hørt. Ja, jeg har sprunget i klipperen. Så der sprang jeg for 12 meter. Det fandt jeg først ud af, efter jeg havde sprunget, så jeg er lidt bange nu her i dag. Målet er i hvert fald, at vi skal have lært dig nogle forskellige ting. Ja. Skal vi ikke bare sådan tage det sådan trinvis, så vi starter med hovedspring, og så bygger vi op? Skal vi bare gøre det? Ja, skal gøre det. Starter jeg herfra, eller? Det er nemmest bare at starte her på kanten. Okay. Okay, nu gør jeg lige som du gjorde det. Du kommer virkelig højt op, synes jeg. Man skal jo prøve at hoppe op og ikke ud. Det er det der tricket. Jeg var slet ikke nok højde på. Lad os lige prøve nogle gange mere. Vi skal lige have den i skabet. Okay. Så du kigger fremad, men sådan kigger ned mod vandet. Okay. Du kan selvfølgelig hoppe opad først. Og så prøver du på den kroppen, så du springer op. Presser op i landet. Det er allerede meget bedre, hvad? Den her, der skruer det lidt ned af, men her der har en lille blad at springe fra. Aha, okay. Jeg kan lige hoppe lidt mere op. Jeg tænker lige, vi prøver det samme hovedspring her, Frans. Det der, det var godt. Det er vildt, du laver den her, hvor du lige står kroppen sammen, og så... Der er rigtig, rigtig mange tekniske ting i det. Ja. Altså, I har fået det til at se ordentligt ud. Ja. Jeg tænker, at vi går over på 1 meter vippen. 1 meter vippen, det er i orden. Det var sgu da sygt. Hvad fanden var det? Lande med en helt skrue i midten. Vi skal starte med at lave hovedspringen. Og det vi gør, det er, at vi laver en sammenbåd. Det er, hvis vi kommer ind her. Ah, den der. Og så ned. Ja. Så er din tur. Jeg bliver ved, Jesper, indtil jeg får den. Jeg ved, du har. Det er lidt panik her. Kæft, det ser vildt ud. Prøv lige en salto, tror jeg godt, jeg tør. Det tror du, det er. Ja. Du viser, hvordan man gør først. Jeg kigger jo fremad, så jeg kan se, hvad der sker. Ja. Så ved jeg jo, okay, jeg har brugt en gang til at lukke ud. Det er da ikke kun okay. I starten der troede jeg faktisk bare, det var et hovedspring. Jeg skal bare højde på, du. Du skal heller ikke holde sådan her til at starte med. Okay. Du skal bare sådan stå med armen her. Så hvis du kommer helt ned og ligger, så er du hurtigere. Wow! Jeg var i hvert fald rundt. Det hele det handler om mindset. Og hvorfor bliver man sammen. Men begynder at tænke over det. Så er sådan, hvordan gør jeg det her? Det er overtænkt. Hvad er det, jeg laver lige nu? Præcis. Det er bare med at gøre det. Ja. Jeg har lavet salto. Du fik lavet den. Hovedspring. Salto. James Bond-filmene. Hun laver også bare sådan noget. Og så bare bagdans. Ja. Noget hovedspring for 3 meter. Okay. Kunne det være noget? Lad os gøre det. Det er det højeste, jeg har prøvet med hovedspring. Det ser ikke så højt herfra, men når man står deroppe og kan se 4 meter ned, så er det altså lige pludselig 7 meter, man kigger. Men der er 3 meter ned, så jeg håber, du er klar på det. Jeg bliver nødt til det. Kæft, det må være kedeligt for Jesper at lave det her, når han kan alt det andet. Hvis jeg kan lave hovedspring på træerne, så går jeg glad hjem herfra. Skal vi lige gå op og lave et hovedspring? Ja. Det er fandme godt. Har du mod på det? Ja, lad os gøre det. Hovedspring på træerne. Første gang. Hold op, mand. Og det var et legit hovedspring, fordi jeg landede med hovedet først. Nu har vi lært dig noget forlæns til altid. Altså, det kunne være sjovt med en baglænder. Skal vi lave en baglænder? Over fra kanten og etteren. Det har jeg aldrig prøvet. Det er sådan virkelig bange for. Heller ikke på trampolin. Heller ikke på trampolin. Fordi jeg føler sådan lidt, hvis du lander på nakken eller på hovedet eller et eller andet, så... Katter brækker du så ikke nakken, fordi det er vand. Præcis. Så, ja. Det er derfor, så jeg her skal nok gøre det. Stadigvæk sådan her, eller vi starter bare her. Starter her. Har vi pump i kroppen eller hvad? Det er vigtigt. Ja. Kan man andet end at blive demotiveret af det der? Vi får prøvet nogle ting i dag. Åh, jeg er nervøs på din vegne. Kom så. Han gjorde det! Hvad sagde han? Tassal! Endelig nåede han ikke! Sådan! En til!
Det er rent blær. Han er sådan, okay, han har gjort det godt, nu skal jeg også lave noget godt. Det var ikke særlig pænt. Det var nok det bedste, du lavede i dag. Det var så baglænder. Den havde været rimelig godt styr på, faktisk. Det tror jeg også, jeg laver fremover. Når du har sådan en flippe, du hopper ud fra, så kan du bare lige fyre en baglænder. Altså, hvis jeg bare får det halvt så godt som det der, så er jeg glad. Boom! Gør det ondt? Ja, det går ondt. Ja, tænk, ved du hvad? Jeg får det. Så vi har fået Hannibal Vlogs med på videoen her i dag. Du er kameramanden her i dag for Martin Sal. Vi lavede en Gamer Flip for næsten et år siden, faktisk over et år siden. Må jeg vente? Men jeg vil nok sige, at det var fordi du gjorde dig helt god. Vi skal i dag se, hvad Hannibal stadig kan. Jeg kommer lige med lidt forskellige ting. Ja. Så det er det, I får lov til at se nu her. Hvad er det første, du har til os? Jeg starter lige med et hovedspring, og det er virkelig længe siden, så lad os prøve. Nu laver jeg en baglæns salto, og det er virkelig længe siden, så lad os prøve. Jeg kan ikke glemme, at den ikke. Jeg skal se, om jeg stadig kan noget. Jeg er spændt på at se, hvad han kan for hende. Jeg kan en tunnelflip. Altså, han vil lave det, som du lavede baglænder. Bare med en hel skru i. Okay, så må vi se to mennesker, der fejler. En skru, men der er heller ikke så meget andet. Hannibal og jeg, vi står lige og leger med tanken om dobbelt sideflip. Jeg har aldrig gjort det i vand, for jeg har kun gjort det i en skumgrav. Jeg har gjort det én gang i vand. Overhovedet ikke udspring. Det var kur. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Så skal vi se den igen. Det var faktisk ret pænt, den han lavede. I forhold til min, der er landet lige på ryggen. Det var bare slap. Nu kommer det allermest nøjende spring, fordi det her det er der målbær, hvor du hopper bagover. Det tror jeg som ikke kan tage mere. Så har vi lavet udspring med Tassal, og jeg vil sige, det har været rigtig sjovt at have dig med i dag. Det var også mega grineren at være med. Hvad fik du lavet, som du ikke har prøvet før? Jeg fik lavet baglænder, hovedspring fra 3 meter vippen, tyskeren, prøvede jeg på. Jeg har prøvet på lidt af hver. Det var i hvert fald en succes. Du har også en YouTube-kanal. Ja, det handler om, at jeg snakker med folk på gaden. Det er faktisk primært det. Så prøv at skrive, hvad vi skal have Jesper med til at lave. Tjek Tassal ud nede i beskrivelsen og op i kortet. Der er link til hans kanal deroppe. Det er sådan så, at lige nu kan man købe mit merch inde på firstgrade.dk. Håber I køber dem, fordi så kan det være, I kan komme med en video. Hvem ved? Det kan være, du skal have en fan med på et tidspunkt. Det kunne sagtens være. Så vælger en af dem, der har købt merch. Helt sikkert. Hvis I gerne vil se det, smid et like på videoen og skriv en kommentar med det. Hvis I gerne vil op på skærmen, så den her kommentar lige her. Så skal I selvfølgelig bare abonnere og trykke på klokken, så der er mulighed for det. Ellers så tager vi bare her fra svømmehallen af. Tusind tak, hvis I er med. Selv tak. Vi ses den anden gang i YouTube. Vi ses. Hej hej.